Hvad så allesammen, og velkommen tilbage til endnu en video. Som I nok så i mandag, så spillede vi No Passing Challenge. Og i dag, der skal vi spille No Shooting Challenge, hvilket egentlig pretty much igen betyder, at vi ikke må skyde. Så vi skal prøve at løbe ind i mål. Ja, det kommer til at gå meget godt. Så ja, der var ikke så meget at sige i hvert fald igen. Hvis der I har nogen idéer til nogle challenge, skriv ned i kommentaren. Det betyder utrolig meget. Og jeg ved godt, at sidste video kom blev sådan 3,5 minutter lang, så det må jeg virkelig undskylde. Det er også derfor, der kommer allerede en video 2 dage efter. Men jeg håber, jeg kan få den her video lavet længere. Det finder jeg så lige ud af, når jeg redigerer. Og i dag, der skal vi jo faktisk gå efter ikke at skyde, men vi skal løbe ind i mål. Så jeg tænker, vi tager Real igen. Og igen, så bliver det bare random, så 3, 2, 1. Vi møder Bayern. Fuck sig. Sidste gang tog vi den på world class. I dag, hvor jeg ikke må skyde, tager vi den på professional. Som nok betyder, som nok er lidt dumt, at vi går hele tiden ned. Men I skal tænke på, at jeg ikke må skyde, okay? Jeg bliver nødt til at have den på professional. Startopstillingen skal vi jo egentlig bare have nogle hurtige op front. Og det kan jeg se, det har de ikke. Og sådan kommer startopstillingen til at blive, så ja, lidt anderledes. Men vi prøver. Det kommer sidste video, altså her i mandags, der gennemførte vi altså ikke challenge. I dag vil jeg rigtig godt gennemføre challenge, så selvfølgelig kommer vi til at gøre det, dreng. Jeg lover det ikke. Okay, nu er det så også lidt nemmere, bror. Nu må vi faktisk, fuck sig. Nu må vi faktisk også godt aflevere. Så yeah. Okay, det der, det er super godt spillet. Bale, du skal bare ned på kanten. Se, nu er spørgsmålet, hvad vi gør. Og jeg tænker, at det bliver en flad bold indover. Oh my god, vi kunne allerede næsten have scoret. Jesus. Okay, nu ved jeg ikke, hvad jeg gør. Jeg må vel ikke skyde, så vi tager bare et kort hjørne. Okay, nu ved jeg ikke, hvad jeg gør. Nu ved jeg legit ikke, hvad jeg gør. Okay. Okay, firkant. Okay. Det fungerer ikke så godt. Isco. Til Ronaldo. Ronaldo er sted. Ronaldo er sted. Ronaldo. Så ved jeg ikke lige, hvad vi gør, på grund af, vi har ikke rigtig nogen til at lægge noget over. Hårdt flat. Nøj, det var tæt på. Hvorfor får han et gul kort? Er der er straffe. Jeg... Hvad gør jeg så? Okay, vi chipper den. Vi chipper den, bror. Nej, vi må faktisk ikke skyde, men nu chipper vi den, okay? Så må vi se, hvad der sker. Hvad laver Nøje? Han er den bedste målmand i spillet, og så gør han det. Ja, well done, vi scorede. Woo! Sådan, Ronaldo. Okay, det er lidt... Ja. Okay, Ronaldo ned på kanten. Ronaldo. Ronaldo fortsætter. Læg ham ned til Bale. Bale er offside. For fuck's sake. Okay, vi skal også lige passe på i defensive. Jeg er faktisk rimelig overrasket lige nu, hvor godt de har klaret det på professionel. Jeg plejer at være god på professionel, når jeg spiller mod dem. Okay, Ronaldo. Åh, for fuck's sake, Ronaldo. Godt spille sammen. Flick. Åh, nej. Hvordan kan de spille så godt mod mig? De plejer for mig ikke at være så gode professionel. Det kan også bare være mig, der ikke har spillet FIFA det seneste par dage. Oh my god, what a ball. Kom så. Nej. Nå, halvleg 1-0. Vi fører 1-0 på et... straffespark. Så lige nu går det i hvert fald som om vi gennemfører challengen, men men ja, lad os bare springe ud til anden halvleg. Okay, læg den flat. Nej, Ramos. Kom nu. Nej. Oh my god, en redning. Oh my god. At jeg alligevel spiller lige op med professionel. Men vi skal lige huske, at det er demon, og jeg lige skal være med til spil, okay? Så giv mig en chak. Okay, Bale. Lægger den videre til Ronaldo. Det er lækkert spil, det her. Det er lækkert spil. Okay, vi prøver med et hårdt firkant. Trekant kryds, mener jeg faktisk, men... Ja, det gik ikke så godt. Okay, hjørne igen. Vi prøver at lægge den flat igen. Det gik ikke så godt før. Det gør det heller ikke her. Okay, der. Og så hårdt. Nej, hvad laver jeg? Nej! Jeg skulle lige til at sige, hvorfor trykker jeg kryds, men det skulle jeg jo alligevel, men jeg skulle bare tage et langt træk ind i mål. For fuck's sake. Okay, de har fået frispark. Ikke så godt igen. Fuck. Smækker den indover. Åh nej. Den ligger godt. Åh, vi får den clearet heldigvis. Se løbet. Sådan. Ronaldo is away. Hårdt kryds. Nøj, det er så... Øj, fuck, hvor vi tæt på at score. Jeg ved selvfølgelig godt, vi er foran, ikke? Men jeg vil godt lige nå at score sådan... Ikke med at skyde, men vi har fandme haft mange chancer. Okay, Bale. Kan det her blive den sidste chance, hvor vi faktisk får et mål? Smækker den flat. Men der blev kampen flot af, vi klarede challengen, eller i hvert fald vi vandt kampen. Jeg chippede den, hvor Nøje måske skulle have taget den, så jeg ved ikke om det er min skyld på en måde. Men ja, det var simpelthen alt for den her video. Tusind tak fordi du gad at se med i hvert fald. Husk endelig at skrive nogle kommentarer, hvad for nogle challenges jeg skal gøre, på grund af jo flere challenges I skriver, jo mere kreative I er, jo flere videoer vil der komme ud med FIFA 17 demo. Så jeg meget gerne skrive ned i kommentaren i hvert fald. Men ellers så husk i hvert fald at smide like, hvis du vil se flere challenges. Selvfølgelig også subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og ellers så er jeg gerne at sige, at vi ses til næste video. Hej hej. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know.